Facadens stilelementer er udformet i en firkant, mens kobberet bevæger sig organisk. Forsiden har også glas i forskellige størrelser af firkanter. Facaden skaber et rum mellem stolperne og indermuren. Der er meget diversitet i formerne og materialerne. Bygningen er lavet af beton, kobber, glas og metal. Nogle af materialerne er syntetiske, mens andre ikke er. Det er nogle stærke materialer. Kobberet og glasset kan genbruges. Materialerne de er grove, mørke, og det er kun toppen af bygningen, der er poleret. Bygningen ligner ikke en retsbygning. Det er en offentlig bygning. Da bygningen er offentlig, har den ingen målgruppe. Byggestilen er meget moderne og signalerer derfor modernisme. Bygningen udstråler seriøsitet og passer godt ind i omgivelserne. Bygningen består af mange firkanter og linjer. Den er meget enkel, og de eneste detaljer, der er den geometriske opbygning. Der er mange adskilte vinduer på facaden. Bygningen virker meget tung og kompakt, men indgangen giver luft i bygningen. Bygningen består af beton, glas og stål. Glassen og stålen kan genbruges, mens beton ikke kan. Materialerne er glatte og lette, men sammen virker de tunge. Bygningsmetoden er meget nutidig, og bygningen virker meget stærk og stabil. Den har en lang holdbarhed. Bygningen signalerer ikke sin funktion, da den er for fin til at være en politistation. Der er kun en skilt ved vejen, hvor der står, at det er en politistation. Bygningen er offentlig og har derfor ingen målgruppe. Byggestilen er traditionel og moderne. Bygningen den signalerer sikkerhed, og den er meget praktisk. Facadens geometriske former giver facaden et godt helhedsindtryk. På facaden er der mange vinduer og søjler af stål. Det er en meget sjov og interessant facade. Bygningen er lavet af glas, metal, stål, beton og græs. Glassen kan genbruges. Hovedbygningen virker meget kold, imens at bygningen ved siden af giver et naturligt udtryk. Konstruktionsmetoden er meget moderne. Bygningen ser ikke så solid ud, da den ligner, at den er sammensat af nips. Bygningen ligner en kontorbygning, hvilket den også er, så derfor signalerer den, hvad den skal bruges til. Bygningen er offentlig og har derfor stadigvæk ikke målgruppe. Byggestilen er meget modernisvenlig, bæredygtig og økonomisk, og den signalerer bæredygtighed, modernisme og lækkerhed. Da man har bygget bygningen, har man tænkt på bæredygtighed, at den skulle ligne vores kendetegn, at den skulle se seriøs ud, og at den skulle virke som et sted, hvor man kunne